Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til denne episode af, i vores årstemaer omkring Sustainable Leadership. Som I har fulgt med i, så har vi hen over foråret og forsommeren haft en række fagpersoner, en række virksomhedsledere, som har hjulpet os med at definere begrebet omkring, hvad er bæredygtig ledelse. Senest for de af jer, der deltog på VL-døgnet, så var I jo også med til at generere VL's 10 bud på Sustainable Leadership, og det var i ESG inden for ESG-rammen. Hvis der nu er nogen af jer, der tænker, åh, det har jeg ikke lige fået set, eller det vil jeg faktisk gerne høre en ekstra gang, så husk, at I kan finde det hele inde på vores hjemmeside, vl.dk under webtv, og der kan I gense alting, eller I kan høre det som en podcast på vej i bilen eller på cyklen til arbejde. I dag, der er vores emne jo greenwashing og kommunikation om bæredygtighed. Eller, som der stod for nylig i VL-nyt, en hårfin balance mellem offensiv kommunikation og troværdig dokumentation. Så velkommen til jer derude, velkommen til Clement, velkommen til vores kompetente panel, der i dag vil tage os igennem, hvordan vi undgår at smykke os med de grønne fjer. Clement, værsgo. Tusind tak for det. Man kan roligt sige, at det her det er et tema, det tror jeg, vi oplever alle os, der står i panelet. Det oplever I alle derude, jo, der dominerer i den grad. I et år, hvor man godt kan sige, at overskrifterne står i kø, og de store problemer står i kø, så er det alligevel som om, hver gang man vender tilbage til dagsordenen, så bliver der talt sustainability på en måde, vi aldrig har set før. Og det peger os op på det tema, vi skal diskutere nu, som i virkeligheden handler om, hvordan man kommer fra flosklerne, hvordan man kommer fra snakken, hvordan man kommer fra skåltalerne, og alt det er derned, hvor man faktisk kan tale om konkrete resultater. Det er der, hvor det også kan sammenlignes og diskuteres, og der, hvor mange i hvert fald i de her år også oplever, at kravene hele tiden stiger. Så det er det, vi skal diskutere, det skal vi gøre med de fire gæster, vi har. Husk undervejs, at I er meget velkomne til at sende jeres spørgsmål ind, specifikke spørgsmål, generelle spørgsmål. Vi får dem leveret her undervejs. I må endelig ikke holde jer tilbage, hvis I tænker, at der er noget, der i særlig grad interesserer jer, som I måske synes i den grad er under særlig hastig udvikling i øjeblikket. Så send jeres spørgsmål ind. Vent ikke, men lad os endelig få dem undervejs. De fire gæster vil jeg introducere en af gangen om lidt. Jeg starter hos dig, Conny Hedegaard. Vi kender jo som bestyrelsesformand i Concito i dag. Du har fulgt det her område, vi talte om det lige før vi gik på. Du har jo fulgt det her område i mange år. Prøv lige at starte i helikopterperspektivet en gang. Hvor er det sustainability dagsordenen er i dag, når man sammenligner med for hvad, 3-4-5 år siden? Ja, jeg synes, man må sige, at den er gået fra at være noget, som der sådan var nogle frontløbervirksomheder, der talte om nogle af dem, der var sådan de store, var meget optaget af det og kunne noget metode og udviklede noget metode, til at være noget, som, ja, vi talte faktisk lige om, man kan næsten ikke komme til en konference om noget som helst for tiden, uden at det handler om bæredygtighed. Og det er ligesom gået fra, at det er noget sådan med nogle mål og noget, politikerne må tage sig lidt af, til at blive meget mere konkret. Mm. Hvordan måler vi vores aftryk? Og jeg vil sige, i virkeligheden, så har det jo nok noget at gøre med, at man fik Paris-aftalen i 2015, man fik aftalen om de 17 verdensmål, og så er det jo ikke sådan, at dagen efter, at sådan nogle aftaler er indgået, så lige pludselig begynder alle at lave ESG-regnskaber og sådan noget. Men så går der altså lidt tid, og så begynder det sådan at trickle down i systemet. Og når så 140 lande sætter mål, og byerne gør det, så må virksomheden også til det. Nu begynder investorerne at stille krav om, at du skal kunne dokumentere, at du ikke bare siger, at du er bæredygtigt, men hvad gør du i din virksomhed? Hvordan producerer du? Hvad er impactet af dine produkter? Og derfor synes jeg, man kan sige, at det har bredt sig til en større del af virksomhederne. Og når det så er sagt, Clement, og det kan vi jo så tale videre om, så mangler der også stadigvæk rigtig mange. Jeg tror simpelthen, at der er mange, der drukner i dag til dag dagsordenen. Hvis man ikke lige er en stor virksomhed, så er det stadigvæk en stor mundfuld at komme i gang med. Og det er en kompleks udvikling, du har lige ridset op. Jeg går lige tilbage til det første, du sagde faktisk. Du sagde, at for nogle år siden, og det er ikke så lang tid siden, så var der nogle virksomheder, for hvem den her dagsorden fyldte særlig meget. Der var nogle medarbejdere, nogle CEOs og andre, for hvem det her var noget, de vågnede til mandag morgen klokken 9 og gik hjem med fredag eftermiddag klokken 4. I dag sidder der mange flere med ved bord. Der ligger jo virkelig også i det, du siger, Conny. Det handler også om at finde et fælles sprog. Altså det der med at sige, at vi vil gerne det rigtige, vi vil gerne gå i den rigtige retning. Det vi oplever i de her år, vi gør det med national lovgivning, retningslinjer i forhold til EU osv., det er jo, pludselig kommer det til at betyde noget mere. Man skal kunne diskutere det og måle det, og derfor også stå til regnskab for det på en helt anden måde.
Ja, nu nævnte du lige CEOs, for jeg mener faktisk, det er en af de store ændringer også, at for 5-10 år siden, så var det her emne parkeret hos en eller anden miljømedarbejder eller en afdeling et eller andet sted nede i systemet. Ja. I dag, der er det CEO'en, det er topchefen, det er chefsache. Altså, de er nødt til at kende deres virksomhedsstrategi. Og ja, så har du ret i, at der er jo også ved at komme nogle metoder, der har været, altså, der er blevet udviklet. Der er forskellige måder at gøre det op på. Lige pludselig kan du jo sådan set komme rundt i en virksomhed, og så ved ganske mange, at der er forskel på scope 1, 2 og 3, som det hedder med tekniske betegnelser, men det man selv kan påvirke, og det er ens produkter påvirker. Mm. Og det er jo klart, hvis man sidder og er direktør i et maskinværksted i Svendborg med 60 eller 80 ansatte, ja, hvordan skal jeg lige gå i gang med det her? Der er der jo kommet en hel del sådan programmer, du kan så at sige abonnere på, så du får lidt hjælp til, hvordan gør det. Og rådgivningsvirksomhederne er jo også begyndt på en helt anden måde at have det som en service, ligesom altså din bank vil begynde at sige, skal vi hjælpe dig lidt med, hvordan du kan omsætte ord til handling. Ja, apropos det med banken, du sagde det også før, investorerne er også begyndt at bevæge sig. Man kan sige, det tror jeg, når man skal skrive historien om de år, vi lever igennem nu, så vil det jo være en af de ting, man peger på og sige, nej, det er ikke kun noget, der fylder rundt omkring på konferencerne og i nogle magasiner. I det øjeblik, at det betyder, hvad det gør for investorerne nu, så fylder det på en anden måde, så du siger, det bonger også ud på bundlinjen. Altså, money makes the world go around. Og det er klart, at når først investorer begynder virkelig at stille krav, altså, vi skal jo ikke længere tilbage, Clemen, end 2015, der var der 5 pensionskasser, der holdt generalforsamling i Danmark, hvor det her med bæredygtige investeringer kom op. Det blev nedstemt på alle 5. I dag kan man jo ikke finde en pensionskasse, der ikke har et eller andet bæredygtighed inde i deres investeringer. Og man kan slet ikke forestille sig, at det produkt ikke skulle være der. Og nu har vi jo også fået det, der hedder EU's taksonomi, men altså de her kriterier for, hvordan måler man egentlig, hvad er grønt, hvad er knap så grønt, hvad er decideret ikke grønt. Så der kommer også nogle hjælpemidler til, at vi ikke bare snakker og leger grønt, men rent faktisk kan agere grønt. Så nye hjælpemidler, men også nye krav, ikke? Altså, fordi jo, der er et nyt, og det er hårde krav. Og det er hårde krav. Louise Koch, du er Director of Global Sustainability Strategy and Innovation med Dell. Prøv lige nu, siger Conny her, i 2015, der fyldte det her ikke, hvad det gør nu. Prøv at tage os nogle år tilbage, også i jeres virksomhed. Hvordan fylder det her anderledes, end det gjorde, lad os sige, for 5-7 år siden? Jamen, jeg startede i Dell Technologies for 6 år siden, så det har lige været den løbebane der. Og der var det faktisk i en rolle med at være den, der var den i forhold til eksterne interessenter i Europa, vores kunder, vores policymakers, medier, NGO'er. Og der var der nogle få kritiske, kan man sige, NGO'er eller nogen kunder, som spurgte til det. Og siden da er det jo bare vokset markant. I starten, der var det primært de nordiske kunder, måske nogle franske og tyske, der ville høre mere om det her. Og nu er det jo vi lavede en undersøgelse for nylig, 95% af udbuddet fra vores kunder på global plan af de større virksomheder har jo CSR eller nu ESG-perspektiver i det. Så jeg er meget enig med Conny i, at 2015 var et skelsættende år, fordi vi fik Paris-aftalen, verdensmålene. Men det har måske været lige lidt fri stil stadigvæk at kunne sige, om vi støtter mål det eller mål det. Hvor at nu, takket være investorernes pres, er der virkelig kommet forventning om, at man skal kunne dokumentere, hvordan arbejder man med virksomhedens impact på verden, men også verdens impact på virksomheden. Og det, synes jeg, er det væsentlige ESG, og en af grundene til, at det kommer op på chefgang, at det er den finansielle materialitet. Det her, det betyder noget for virksomhedens overlevelse. Alright, der er flere spørgsmål her, Louise. Lad os lige gribe fat i det sidste, du siger. Det handler ikke kun om virksomhedens impact på verden, dens betydning for verden, konsekvenser der, men også den anden vej rundt. Hvad mener du med det? Jamen, det er jo igen investorerne, som Larry Fink fra BlackRock også meget tydeligt sagde. De går ikke op i klima, fordi de er filantroper. De går op i klima, fordi det er den rigtige investering. Så de virksomheder, der har styr på at se, hvordan er det de næste 5-10 år kommer til at påvirke virksomheden, eller endnu længere i virkeligheden, når vi taler klima. Man taler her om de fysiske impact, altså hvad er det for en impact, som klimaforandringer har, oversvømmelser, tørke osv. på virksomhedens supply chain for eksempel, eller fabrikker. Og den anden vej rundt, de lovgivende, der kommer, den carbon tax, som vi forventer kommer i løbet af nogle år, hvordan kommer det til at påvirke virksomheden? Så det er virksomhedens evne til at navigere og strategisk i forhold til miljømæssige, environmental, social governance faktorer.
Og kan du prøve, nu siger du, det er faktisk den, i de år, du har været hos Delta, der præcis den rejse, I har været på. Nu siger Connie også, det er også noget, som CEO'en må tage sig af. Man kan ikke bare sige, om jeg har en eller anden til det. Her har du navnet, her har du mailadressen. Det er blevet integreret på en anden måde. Hvordan forandrer det jer som virksomhed? Altså, hvordan forandrer det de ansvarsområder, man har, den organisation, man har? Er det stadigvæk sådan, at man kan sige, at det er ligesom, kan du sige, det hænger fast et sted vedhæftet, et sted i virksomheden? Eller er man der, hvor man siger, det påvirker faktisk alle dagsordner, alle led, alle niveau. Altså det er en rejse, som man så smukt altid siger, men ikke desto mindre, Dell har haft solide bæredygtighedsprogrammer gennem mange, mange år. Overordnede strategier siden 2012 med mål til 2020, nu har vi mål mod 2030. Ja. Det, der er sket bare de seneste par år, det er, at det virkelig er blevet forankret meget mere på tværs af funktioner i vores produktudvikling. De har solide roadmaps nu for produktdesign hen imod vores 2030-mål på bæredygtige materialer eller vores take-back-programmer for at få asset tilbage igen til et nyt liv. Og for lidt over et år siden etablerede Dell en decideret ESG-rolle, en VP og VSG, som er kommet ind og nu er i fuld gang med ligesom at bygge en mere solid governance-struktur, der går hele vejen op til C-level og hele vejen op til boardet. Og det har det ikke været helt på samme måde før. Og nu siger du det der før med, I kan også mærke det, som i virkeligheden Connies pointe, I kan også mærke det fra investorer. Det vil sige, I oplever i dag, jeg tror du sagde, var det 95% af jeres kunder, som på en eller anden måde har deres egne strategier og efterlyser det her. Så det vi egentlig også skal fokusere på om lidt, som er at sige, hvordan måler man det her? Hvad er standarden? Hvad er sproget? Har du, Louise, tillid til i dag, når I sidder og kommunikerer, både når folk spørger jer, hvor grøn er I, osv., når I spørger andre, har du tillid til, at man faktisk taler det samme sprog? Har du tillid til at sige, når man vores fornemmelse af, hvor vi faktisk er. Den er kone. Ja, det kan love dig for, at man ikke nødvendigvis taler samme sprog, og vi kan se det i forhold til carbon emissions, som Connie også nævnte, har rigtig mange virksomheder nu sat klimamål, og de fleste bruger heldigvis greenhouse gas-protokollen med scope 1, 2 og 3 i forhold til, hvordan man måler det. Men måden, hvorpå man så opgør carbon emissions i supply chain, den er ikke universel. Og bare det at få data ned igennem en supply chain, som måske rækker ud til bomuldsproducenter, eller for vores vedkommende materialeproducenter eller miner rundt omkring i verden. Der er rigtig meget data, som skal fremskaffes der, for man rigtig kan begynde at lave de mere præcise beregninger. Men det er greenhouse gas-protokollen, det er CDP, det der tidligere hed Carbon Disclosure Project, og så er det på klimamål science-based targets. Hvis man er ude at sætte klimamål, så vil jeg klart anbefale, at man aligner med den, fordi der begynder vi at have en standard for, hvad er det godt nok, dine mål om at reducere 50% i 2030 i din scope 1 og 2, betyder det, at du er aligner med Paris-aftalen, ja eller nej? Så der er nogle standarder der. Martin Olsen, du er kommerciel direktør i Netto Danmark. Lad os lige prøve at starte med, før jeg spørger dig om, hvor I er og hvor I har været. Lad os lige prøve at starte her, hvor Louise egentlig slutter. Når du hører, når du sidder og ser tv-reklamer, eller du møder folk, du ikke kender, der siger, vi er så også grønne, har du generelt tillid til, at der er kan vi sige, handling bag ordene? Stoler du på det? Jeg stoler på, at der er noget handling bag, men der er sket noget over de sidste år, hvor jeg vil sige, det har også været med til at skabe lidt mistillid hos forbrugerne. Hvad tænker du på det? Jamen, vi skal jo ikke særlig langt tilbage, og nu skal jeg selvfølgelig ikke hænge nogen ud, men der er sådan der er i hvert fald en reklame, der står ret klart for mig, for en tankstationsreklame, hvor der bliver hældt benzin på bilen, som så er 5% bio, jeg er ikke ekspert i det, biodiesel, og så vokser der, grøn beplantning op af bilen, og der står sådan en grøn græsklump. Ikke? Altså, det er jo ikke særlig mange år siden. Og jeg tror, det var ikke 100%. Nej, men jeg tror, at der var nok nogen, der måske stussede lidt over det. Men det var også det. Den går ikke i dag. Altså, så vi er også, jeg tror også, vi har været med til alle sammen, om at løbe så hårdt efter den grønne agenda, at der blev hævet i reklamekassen og i alle kasser på, nu skal vi rykke på den her agenda, før alt det, som Connie nævner, egentlig er på plads. Altså før vi har noget af det her bagvedliggende på plads. Og der tror jeg, at vi er ved at skifte. Altså tror jeg faktisk, fokus har skiftet rigtig meget. Sådan at vi skal tilbage og have styr på metoder, vi skal have styr på, hvad vi gør. Alt det her skal være klar, inden vi begynder overhovedet at tænke over, hvordan skal det her kommunikeres. Okay, prøv lige at sige lidt mere om det, Martin. Du siger i virkeligheden, det kan ikke nytte noget, siger du egentlig, hvis jeg forstår dig rigtigt. Du kan sige, det kan ikke nytte noget, at man siger, her har vi, hvordan det skal se ud. Her har vi ligesom reklamekampagnen og sloganet, og det billede, vi gerne vil efterlade hos forbrugere eller kolleger osv. Man er nødt til at have analysen på plads. Du er nødt til at, ja, selvfølgelig er du nødt til at have det, men jeg vil sige, altså,
Jeg tror, vi er lidt i sådan et vakuum, hvor vi før har kommunikeret bæredygtigt, klimavenligt og har gjort det i flæng, uden rigtig at vide, hvad det egentlig betyder og hvad der skal til for at kunne klemme det. Men så er vi et sted nu her, hvor vi faktisk ikke rigtig kan omsætte de handlinger, alt det, der foregår. Det er så rigtig svært at omstille til noget kommunikation, der er nogen, der kan forstå. Altså, det er jo metoder, det er beregninger. Jeg tror, du nævnte maskinværkstedet i Svendborg. Ja. Hvad er det, de skal claime, når de har reduceret et eller andet og gjort noget via en protokol? Altså, det er for kompliceret. Det er ekstremt dilemmafyldt, og jeg vil sige, at en af de dilemmaer, der også optager os, når vi taler omkring greenwashing og bæredygtighed, det er det her med, at de ting, som reelt gør en forskel, det er ikke altid dem, der er allermest kommunikerbare. Nej. Og det er nok egentlig det sværeste. Så hvordan er det, vi agerer i det spænd? Og når man kigger tilbage, så har der været... Vi har ikke vidst, hvordan vi skulle måle bæredygtighed, og derfor så har vi gjort nogle ting. Alle har gjort nogle ting, hister her. Men forbrugeren kan jo ikke rigtig vægte, hvad er bedst. 30% mindre plastik, eller 100% genbrugsplast, eller pap. Altså, vi ved det ikke, det også... men vi kan godt claim det. Det lyder lidt bæredygtigt, men hvad er egentlig bedst? Men nu peger du vel også på det, der egentlig er det rigtige problem nu i de her år, ikke? Fordi i det øjeblik, at der er opstået en eller anden grad af konsensus om at sige, at det her det er vigtigt, at man skal gå i den retning, hvis jeg lige skal spille djævelens advokat et øjeblik her, så der er jo nogen, der vil sige, jamen hør her, her har jeg min virksomhed, jeg ved noget om det, jeg laver, det har vi styr på, det har vi siddet med i 30-40 år, der er meget her, jeg ikke ved noget om, og i øvrigt kan der komme nye forskningsresultater, det kan vise sig, at processer har en anden CO2-effekt, hvad det nu kan være, end vi har gået og troet, så der vil være rigtig meget kynisme og skepsis. Der, det, som jeg hørte dig sige, Martin, i virkeligheden er også, det kan godt gå hen og blive rigtigt, altså også svært og dyrt for virksomheder, fordi det pludselig koster penge det hele. Ikke? Altså i det øjeblik, at man siger, at det her det har reelle konsekvenser, du kan få ophævet en kontrakt, du kan blive droppet som leverandør, hvis jeg står så og siger, jamen på hvilken basis her, hvad sker der så? Hvad sker der med troværdigheden i det system? Det er hammerne kompliceret, og jeg vil sige, vi sætter jo også krav, og er begyndt at sætte krav, alt det, der lige blev nævnt her også, tilbage til vores leverandører. Men det er jo stadig før, vi har svarene på, hvor det helt hvordan. Så ved jeg godt, at der er nogle protokoller, vi alle sammen sejler ind i af det her. Men det er nemmere sagt end gjort at stille de her krav tilbage. Og det er rigtig svært for os at kommunikere. Nu er vi jo en detailhandelsvirksomhed. Altså det med, at vi har stillet krav til vores leverandører, det er jo vi har så færre leverandører, vi kan vælge imellem. Det har nogle implikationer for vores forretning, men det er jo ikke sådan rigtig noget, vi kan kommunikere og få noget ud af på den anden side. Så vi skal jo også grundlæggende tro, at alt det, vi sidder og bygger op nu her, det er jo noget, der på lang sigt også skaber en fordel. Og det er lidt tilbage til det der med, at vi sidder sådan lidt i et vakuum, hvor vi siger, at den konkurrencemæssige fordel følger ikke lige nu helt med alt det, der faktisk laves, det der gøres bag linjerne og er kompliceret. Det der med den gennemskuelighed, så når jeg videre til Frank og Blop, jeg kan godt lige tænke mig, at Martin har holdt fast i også den position, fordi man kan sige, I sidder jo der, nu sagde du lige selv, i en detaljvirksomhed, ikke? I er en af de virksomheder, hvis man ser på koncernen under et, som er i kontakt med så mange danskere og ser, hvordan de tænker. Samtidig har I så også, det sagde du lige før, det her net af leverandører, nogen, der er større og nogen, der er mindre. Oplever I, når I går til leverandørerne, at de lytter på en anden måde, end de gjorde for bare 3-4 år siden? Ja, det er der ingen tvivl om. Okay. Det er der ingen tvivl om. De er et helt andet sted. Og alle ved, at det her det kommer, så det er, det er der. Men nu sidder jeg ikke tæt på leverandørerne på den måde, men jeg vil sige, at vi er et helt andet sted. Men der er stadigvæk nogen, der ikke vil kunne være med. Så det skal man jo huske, når vi sidder og taler om alt det her omkring at sætte de her krav. Og jeg skal lige være sikker på, når du siger, før I går ud, det som jeg hørte, så siger du, I skal være ret forsigtige, I skal være ret sikre på, at den sustainability, I går ud og claimer, som I siger, vi er blevet så grønne, det er blevet så bæredygtigt, der er det vigtigt for dig, at det er, at I virkelig har evidensen på plads, før I går ud i offentligheden med det. Men vi kan jo ikke rigtig sige, at vi er så grønne. Altså, det er rammeværk, og det er nok tilbage, og Frank kan sige mere omkring det. Ja. Det er der ikke rigtigt. Hvordan måler vi virksomhed A og virksomhed B på bæredygtighed? Altså, det er der ikke. Fordi det er rigtig mange elementer i bæredygtighed, som vi skal op og måle, men der findes jo ikke et samlet mærke. Nej. Den her virksomhed, den er så højt på en eller anden rating. Det er der ikke. Og derfor er det tilbage til virksomhederne om at oversætte
hvad er det, altså alle de handlinger, der er, det skal oversættes til noget kommunikation, så vi selvfølgelig også får kunderne med på, at vi faktisk gør en kæmpe indsats. Når I sidder med jeres planer, det er I også på et marked, hvor der er hård konkurrence, ikke? Når I sidder med jeres planer og siger, her er hvilket brand, vi gerne vil have, her er hvor vi gerne vil være om 2 år, eller 3 år, eller 4 år, hvor meget fylder det her? Altså, hvor meget tænker I, at det er noget, der kommer til at have en afgørende betydning for, om kunden drejer ind i Aldi eller Lidl, eller ja? Det spørgsmål optager selvfølgelig rigtig meget, men jeg tror, at der er ikke rum til at vente og læne sig tilbage og se, hvad der sker. Og der er også der har vi også som stor dansk virksomhed, og som du også sagde, vi har med rigtig, rigtig mange forbrugere at gøre. Ja. Der har vi et kæmpe ansvar, og det er også at gå forrest. Altså, hvis du spørger lidt til, hvad tror vi, den konkurrencemæssige fordel er på sigt, det er svært at svare på. Nej. Det kommer også an på, hvordan resten af branchen den løber. Og lige et sidste spørgsmål her, fordi nu er vi befinder os jo her i denne her september måned i en virkelig paradoksal økonomisk situation i Danmark. Beskæftigelsen er historisk høj. Inflationen er også høj, når man ser verden rundt, så skal jeg hilse at sige, at der er altså så mange usikkerhedsfaktorer, at mange begynder at give op på deres konjunkturfremskrivninger. Hvad oplever I der, Martin? Fordi sandheden er jo også den, at man også måske rundt omkring har en fornemmelse af, at så længe det går godt, så længe huspriserne stiger, så længe folk har tillid til fremtiden, og du ved, det er forår og sommer, så vil folk gerne betale noget for det her. I det øjeblik, at vi er, hvor vi er nu, med så mange usikkerhedselementer, inflation, energipriser, ting og sager, så vil der være forbrugere, der siger, at vi har ikke råd til at tænke så grønt, som vi ellers skal. Hvad tænker du om det? Ja, jamen, der tror jeg, du har fat i noget rigtigt, men jeg tror, at vores tilgang har hele tiden været, at det skal ikke være, altså, det skal ikke, der skal ikke betales ekstra for, at det er, altså, at vi er mere bæredygtige. Det skal der ikke, og jeg vil sige, at jeg husker også tilbage på, at der blev lavet på et tidspunkt en sko af havplast hos et eller andet stort sportsbrand, ja, som kostede mere end de andre sko. Ja. Altså, så er det ikke begynder at give mening, så handler det kun om at være et signal mere, end det handler om, at alle er med, at vi flytter os sammen på den bæredygtige agenda. Og med det mener jeg, at vi skal jo have alle med. Mm. Vi kan jo ikke sætte priserne op på bekostning af, at vi skal være bæredygtige. Men jeg vil sige en ting i forhold til, det der er enormt afgørende for vores klimaaftryk, og nu taler vi skub 1, 2 og 3, det er jo de produkter, vi sælger. Ja. Og der ligger det største klimaaftryk. Så hvis vi kan ændre mixet i de varer sammen med vores kunder, så kan vi lave en kæmpe stor impact på klimaaftrykket. Og så vil jeg sige til situationen lige nu, for dem, som du spurgte til, der er vi jo lidt i den bæredygtigheds... På bæredygtighedsagendaen, så står vi i den gunstige situation, at de varer, der er lidt dyre, som er de animalske varer, det er også der, de største inflation, altså der, de største stigninger er. Ja. Så det er jo faktisk med til at flytte forbruget en lille smule væk fra nogle af dem, der er lidt mere klimatunge. Så hvis du kigger sådan på det, så tror jeg, at hvis vi kigger lige i dag, så sælger vi en lille smule mere klimavenligt, end vi gjorde for bare et år siden. Intet er så galt, det ikke er godt for noget. Det kan man sige. Men lad mig lige prøve, fordi det sidste, fordi det, jeg hørte dig i virkeligheden også sige, Martin, det er, I har ikke lyst til at gå ud og sige, her har vi 100 produkter, har der to, der er særligt bæredygtige, det er den her måned, det er kun i den her weekend. Altså det er det, jeg hørte dig sige. Nej. I ønsker ikke at placere forbrugerne et sted, hvor det ligesom er noget, der skiller sig ud, og som de så skal betale ekstra for, ikke? Vi vil gerne have, at det skiller sig ud, men vi har ikke lyst til, at man skal betale ekstra for det, fordi så er rejsen kort. Vi taler rigtig meget klimamærkning. Vi er også med i arbejdsgruppen, som nedsat af regeringen sammen med Fødevarestyrelsen, på netop at prøve at definere en klimamærkning fra fødevarer. Vi har behov for den klimamærkning, fordi der skal noget oplysning, der skal noget guidance, der skal være noget derude, hvor forbrugeren kan foretage et oplyst valg. Mm. Så derfor så vil vi rigtig gerne være transparente, vise hvad der er hvad, men vi er ikke der, hvor det skal være prisen. Altså, det skal ikke være dyrere at leve mere bæredygtigt. Det er i hvert fald vores mantra. Alright, Frank Bygge. Luca, du partner i Kromann Rømer. I sidder jo med det her. I sidder også for at hjælpe jeres klienter og prøve at skabe overblik over det her. Det er jo en diskussion, der kører ikke bare i Danmark. Nu er det danske eksempler, vi står med, men den kører jo i den grad også på europæisk plan. Hvor stort er problemet med greenwashing? Altså, hvor meget tillid kan man have til, at det, man som forbruger bliver fortalt, faktisk er sandt? Jeg mener, man kan have pænt stort tillid, fordi en lille ros til danske virksomheder, det er, at de tager det rigtig seriøst, og de vil super gerne. Men problemet for mange virksomheder, det er, at lovgivningen halter jo desværre tit 10 år efter den faktiske udvikling, fordi det er en tung proces at få det med. Så faktisk den situation, vi står i dag juridisk,
det er, at vi har ikke en grøn markedsføringslov. Vi har en helt almindelig markedsføringslov, som sådan set ikke har været ændret de sidste, ja, faktisk nogensinde, og ikke indeholder noget som helst grønt. Og det vil sige, når man skal stå som virksomhed og vurdere, hvad må vi have, hvad skal vi her, ja, så ender det med at blive sådan en almindelig diskussion om, hvornår vildleder man. Og det bliver fluffy, og det bliver svært, fordi hvis man vil sige noget meget specifikt eller noget meget konkret, så kan det måles, vejes og verificeres. Det er fint, men hvis man vil sige noget mere generelt, og det er jo det, der ligesom er på mode, vi er bæredygtige, vi er klimavenlige. Hvad gælder så? Ja. Hvad skaber det af forventninger hos en gennemsnitsforbruger, og hvordan måler du det? Og det er vanskeligt. Det er udfordringen. Så selvom virksomheden de står, og de super gerne vil, så er de usikre, og så kontakter de rådgiver og vil gerne have rådgivning. Men det er jo vanskeligt at sige præcis, hvad er kravene. Så du siger i virkeligheden, når virksomheder kommer til jer nu og siger, nu får tilbage til eksemplet, jeg ser stadigvæk for mig de der blomsterranker, der vokser ud af benzindækslet på bilen. Ikke? Altså, du siger i virkeligheden, når klienter kommer til jer og siger, vi vil rigtig gerne det her, vi har investeret så meget i det, som Louise og Connie har beskrevet, det betyder så meget for os. Men vi skal sørme også være sikre på, at vi ikke går ud og siger noget, der er forkert, så vi pludselig skal ud og sige undskyld, og så vi har altså greenwashed. Der siger du, det er faktisk svært for jer fra et juridisk perspektiv at rådgive. Ja, og måske endnu sværere for virksomhederne, fordi dilemmaet er, at de pæne virksomheder, alle dem vi jeres klienter, med andre ord. Vores klienter, ja. men langt størstedelen af dansk erhvervsliv, de vil rigtig gerne. Og når vi så siger, for eksempel fordi vi læner os op af forbrugerombudsmandens vejledninger på det her område, så skal I passe på her, så skal I lade være med sådan, I må slet ikke sådan, så gør de pæne virksomheder det. Men det, der så sker, det er, at den lille gruppe af måske ikke pæne virksomheder, der er, de er lidt mere afslappet over for den slags, og så går de ud og klamer en hel masse. Og hvad sker der så? Realiteten er nok, at der sker ikke særlig meget. Fordi hvis ikke vi har en præcis lov, man kan slå dem oven i hovedet med, så kan det godt være, at forbrugermandsmanden kan være ambulance og kan komme ud efter nogle enkelte virksomheder. Men at få ryddet op med dem, der overtræder reglerne eller ikke efterlever det, som forbrugermandsmanden siger, det er vanskeligt. Og de store pæne virksomheder, de tør så ikke, de holder sig tilbage. Og det er ikke en... Det, jeg hørte dig sige i går, er det lidt af, I går og venter på at få præcedens? Er det lidt af, I går og venter på at sige, at en dag kommer der nogle eksempler her, der vil gøre det tydeligt for alle, hvor ligger lovgivningen, hvor er hullerne? Ja, altså, lykken ville være, at der kunne komme en grøn markedsføringslov, der havde fokus på det her. Ja. Lykken ville også være, at i den situation, hvor vi er nu, hvor vi ikke har det, at der så kom nogle retssager, allerhelst for højesteret, der kunne sige, det er det her, der er kravene. Når ikke vi har det, så står vi jo tilbage, og så bliver det forbrugerombudsmanden, der ligesom sætter dagsordenen. Og det gør hun dygtigt, der er ikke kritik om det. Mm. Men det er bare et usikkert grundlag at have på, fordi forbrugerombudsmanden kan jo ikke bare stange bøder ud, hvis man siger, at vi er bæredygtige, medmindre der ligger en dom, der bakker op om det. Og den er der ikke, den dom. Louise, nu må her. Rigtig god pointe, og der er jo en rigtig god vejledning for forbrugerombudsmanden på mange måder, men som du siger, det er jo ikke lov, det er en vejledning. Og nu så jeg faktisk for nylig, at forbrugerombudsmanden har fået tilskrevet 10 ekstra årsværk oven i de to, hun havde i forvejen, ikke? Så der bliver virkelig investeret i, og at hendes kan man sige, afdeling kommer mere ud. Ikke? Men så jeg synes egentlig, at der i vejledning er nogle rigtig fornuftige guidance til, hvor er man på sikker grund henne her, hvis man kommunikerer klimamål, så skal man have en handlingsplan, og man skal have den i gang sat. Mm. Hvis man siger, at man er grøn, så skal man baseret på livscyklusanalyse kunne vise, at man er mere grøn, væsentligt mere eller mere bæredygtig eller mere miljøvenlig end konkurrenterne. Og det er så selvfølgelig, hvordan gør man det? Hvordan kan Netto lave en fuld livscyklusanalyse på hele jeres virksomhed? Ikke? Så og så synes jeg også, det er væsentligt at se på, at selvom man så prøver at gøre det rigtige, som vi jo har nogle store pæne virksomheder, der prøver at gøre, så kan man så godt få ørerne i maskinen alligevel. Ikke nødvendigvis på en greenwashing, men så i hvert fald på stakeholders eller forbrugerorganisationer, der er inde og lege vagthund. Og i mine øjne måske nogle gange en lille smule for bisk i forhold til, hvad man går men, efter. Og det er jo også det der med, at det, der kan gå hen fra et rent kommunikationsmæssigt perspektiv, det der meget ofte bliver den større skandale, er egentlig ikke, hvor grøn du har været. Det er, hvor grøn hvor du har påstået at være, hvis det så viser sig at være forkert. Fordi man kan sige, altså hvis man stiller det lidt på spidsen, så det, som Frank beskriver, er jo også, at der mangler et landskab, der mangler nogle ground rules, så det kan være, at I over for jeres kunder, trofaste kunder, kan kommunikere en ting, men i det øjeblik, at jeg som forbruger skal sidde og træffe et valg mellem to virksomheder,
så bliver det sværere, ikke? Ja, ja. Man kan sige, at det ideelle ville være for et forbrugerperspektiv på produktniveau, at man havde lidt en form for varedeklaration, ligesom man har på kalorier, protein og kulhydrater, ikke? Man kan se på carbon emissions og vand og naturressourcer. Hvor langt er vi fra det, tror du? Jeg vil sige, at der er jo nogen i detailbranchen, der begynder at have en carbon emission app i hvert fald. Jeg tror, der sker en digitalisering af ESG-data lige nu, så jeg vil sige, at vi er stadigvæk nogle år væk fra, at det bliver en standard. Men ingen tvivl om, at det er på vej. Jeg kan sige, at Dell har vi mange af de data, og vi har mere og mere systematisk digitalt format. Vi mangler lige at få dem ud på et bedre format til vores kunder. Nu begynder spørgsmålet at strømme ind. Husk, I skal sende spørgsmål ind, og det er ikke fordi, der er så mange minutter tilbage, så hvis I brænder med nogen, og de, så begynder vi at tage mig med et sekund. Du markerer herovre, værsgo. Jamen, jeg tror bare, det er lidt tilbage til pointen omkring, at vi bliver nødt til også lidt at være lidt skarpe på at definere, hvad er bæredygtighed for Svendborgs maskinværksted. Så det er også fint nok, at vi gerne vil have en grøn markedsføringslov, men vi mangler lidt det, der ligger bag. Man lige at definere, hvad er det, vi måler på, og hvornår er en virksomhed mere bæredygtig end anden. Så det er også, jeg vil sige, det er svært at bygge en lov på noget, hvor jeg synes, vi er der ikke helt. Selvfølgelig afhængig af branche. Vi begynder at være der et sted, når vi begynder at tale fødevarer, men der er altså også et godt stykke nu. Conny? Ja, men nu for eksempel dagligvarer, altså Salling Group og Concito har jo lavet noget mærkning, som så er ved at blive måske en standard for hele branchen. Så jeg synes også, brancheorganisationerne, de har også en rolle her i forhold til maskinværksted, eller hvad det nu kan være, i forhold til de ikke helt store. Ja. Og så vil jeg sige, at jeg er 100% for, at man får en stærkere markedsføringslov på det her. Og i KR-fonden, en international klimafond, jeg er formand for, dansk fond, der har vi gjort marketing og reklame til vores sådan store næste programområde, fordi der er behov for rigtig, rigtig meget der. Men jeg er bare nødt til at sige, at jeg synes jo også, at mennesker behøver ikke altid at sidde og vente på, at der så kommer en lovgivning, altså for at opføre sig nogenlunde etisk og fornuftigt. Og jeg tror altså, at man som virksomhed skal være virkelig opmærksom på, at en af de helt store dagsordner i den kommende tid, det bliver, at civilsamfundet, NGO'erne, de går hårdt til dem, der hævder noget og ikke leverer. Og derfor siger jeg altid, at jeg synes næsten, det er bedre, at virksomhederne lover lidt mindre, og så rent faktisk gør det, og får ændret kulturen, kommer i gang med metoden og alle de der ting, frem for dem, der sådan ikke når længere til det, jeg kalder logofasen. I ved, logofasen. Hvor man tager de der 4-5 verdensmål, som man synes, ens produkter vil gøre noget virkelig godt for. Hvis bare hele verden købte vores produkter, så var verden et bedre sted, end hvis de køber konkurrentens produkter. Og så sætter man de der logoer for de 4-5 verdensmål på sin årsrapport og på sine slides, og det ændrer ikke et hammerslag i måden, man rent faktisk gør tingene på. Den tid, den er vi altså nødt til at lægge bag os, for jeg tror lige om lidt, så kommer civilsamfundet benhårdt efter dem, der lover et og gør noget andet eller gør noget mindre. Ja. Jamen, jeg er sådan set enig, men jeg tror også, det er svært at sige, hvor skal de gå ind henne, fordi det er hammerne kompliceret. Det er også svært at kalde nogle virksomhed ud på, når vi taler klimareduktioner eller vi taler miljø. Altså, så i og med, jeg er lidt tilbage til definitionen, altså om det er brancheforeninger eller hvad det er, jo tættere vi kan komme på at sige, at det er det og det og det, vi måler på, det er det og det, som vi alle sammen vi gør, jo nemmere er det også at få noget, opbygge noget viden hos civilsamfundet. Og jo nemmere er det også at interagere. Uanset om man er stor eller lille, så er der jo altid noget, man kunne gå i gang med. Og jeg synes helt også bare, at vi skal være, når nu vi siger, og det er vi åbenbart enige om alle sammen, at tingene har rykket sig. Der var rigtig, rigtig mange år, hvor alle ligesom sad og sagde, jamen så længe alle de andre ikke rykker, så behøver jeg heller ikke rykke. Og det bør vi jo være kommet lidt forbi. Og derfor siger jeg, hvis man er en lille virksomhed, der har 1000 problemer lige nu, og tingene er ikke kommet, og den der container er ikke kommet fra Shanghai, og alle mulige andre ting, man skal tage sig af, der er altid noget, man kan gøre. Og det viser sig, at de virksomheder, der så kommer i gang, så ændrer det også kulturen og mindsetet i hele organisationen, så det kan den også bruges. Som du beskrev det før, Martin, du siger, at altså, jeres klimaaftryk, det er jeres produkter, ikke? Det er der, I kan gøre den helt store forskel. Det er vel også det, der er jeres udfordring, det er de beslutninger, der skal træffes, og den accountability, der skal være, den ligger ude hos jeres underleverandør i høj grad. Både over. Det kommer lidt an på, hvordan man laver mærkning, og det kan blive lidt teknisk, men altså, vi kan jo sagtens måle, hvad er en gennemsnitstomat, hvad er en gennemsnitsagurk, altså, vi kan egentlig sagtens komme så tæt på med det, vi har i dag næsten. Så vi kan sagtens komme med de ting, vi kan sagtens lave nogle ting, der reducerer det, og jeg vil sige noget, bare konde lidt op i det, du siger. Det kan hurtigt blive en innovationsmotor, men det kræver, at man har noget data og noget metode, vi kan finde fælles fodslag omkring. Og er det der først, så begynder vi jo at tænke nye tanker på, hvordan kan vi egentlig flytte noget forbrug? Er det en anden type produkter, der er behov for? Men når det ikke er der,
så er det bare svært. Så bliver det lidt sådan sporadisk. Men ser du det også lidt, nu nævner Conti arbejde, som Contito gør, ikke? Og vi hørte Frank sige før, at der mangler altså den store overordnede lovgivning og sådan. Ser du det også lidt sådan, Martin, bare et kort svar, at ikke i virkeligheden går ind, hvis man, altså kommer der en dag, er vi tæt på det, hvor I tænker, det er overhovedet at være underleverandør til jer, sælge ting ind til jer, vil i virkeligheden være sådan en form for blåstempling, grønstempling i sig selv? Ja, det vil det godt kunne på sigt. Det vil jeg sige. Alright, vi har Frank et spørgsmål her, vi sender over til dig. Hvilket image har Danmark i forhold til udlandet, når det gælder greenwashing? Er vi langt fremme? Hvor ligger vi? Det er svært at sige noget entydigt om. Jeg tror, hvis man ser på europæisk plan, der har vi meget fokus på det i det her land. Jeg skal ikke stå og kunne sige, hvordan de alle andre lande er, men vi har meget fokus. Jeg tror sådan set, at og det er igen, det er faktisk ros til forbrugermandsmanden, at den danske forbrugermandsmand var sådan set nok den, der kom først med en ægte god vejledning på det her område. Så, men ja. I sidder nu efterlyste du national lovgivning før, ikke? Altså, men det sandheden er jo, at EU står ikke stille her. Vel, der er også på europæisk plan opmærksomhed på det her, ikke? Jamen bestemt er der opmærksomhed, og der ligger også et direktivforslag, der vil gøre noget mere, men det ligger måske, det ved jeg ikke, 5-6 år ude i fremtiden, før det bliver til dansk lovgivning. Så der er det her vakuum. Louise, hvordan ser det, når man også er en international virksomhed, som Dell jo også er, hvor meget ser du, at det her er noget, der begynder at bevæge sig i takt, sådan at det bliver altså best practice, han har sagt, at de standarder, de forbrugerforeninger osv., der er et sted, vil sprede sig andre steder hen, og hvor meget bliver det race to the bottom, når man sidder og siger i større virksomheder, hey, jævnfør hvad Conny sagde før de andre lande er med, så begynder vi ikke rigtig at gå ind i. Jeg synes, der er en væsentlig fremdrift. Altså EU er kommet med en meget, meget omfattende lovpakke, hvor tingene spiller sammen i forhold til, hvad det investorerne har brug for, hvad det virksomhederne skal rapportere på, og hvordan er det, de skal lave den due diligence i deres supply chain for at sikre, at de ikke har negativ impact på mennesker og miljø. Så EU er virkelig lokomotivet her. USA er jo heldigvis også kommet med de nye krav fra SEC i forhold til Carbon Emission Report, som også baserer sig på greenhouse gas protokol og så videre. Så man kan sige, at der er noget lovgivning, der driver. Samtidig er der også nogle industrisamarbejder, og eksempelvis er Dell medstifter af det, der hedder Circular Electronics Partnership, hvor vi på tværs af elektronikbranchen, og det er jo mange ting nu om dagen, men også i samarbejde med World Business Council for Sustainable Development og Green Electronics Council, så nogle af de meget store bæredygtighedsorganisationer, at vi er gået sammen for at definere, hvordan ser en bæredygtig elektroniksektor ud i 2030, en cirkulær, og hvad betyder det, hvad er det for en definition? Og så er der 6 spor i det, hvor det både er design af materialer, det er materiale loops, det er at drive efterspørgsel på mere cirkulære produkter. Så der prøver man at tage et helhedsperspektiv for at drive noget fremad. Et godt spørgsmål her, og nu løber tiden om et øjeblik, Conny, men et godt spørgsmål, du var faktisk inde på det selv før, du siger, at man behøver ikke nødvendigvis vente. Hvor meget kan, jeg har nær sagt, virksomhederne gøre selv ved, som Louise beskriver nu, at tage hinanden, end at sagt, under armen og sige, her går vi ud og gør det her kan vi godt stå på mål for. Vi behøver ikke vente på politikernes system. Man kan gøre rigtig meget, men det er klart, at de større kan gøre mere end dem, der er knap så store. De kræver, at de er nødt til at have, at der er noget metode. Men jeg er så enig i, at der er et efterslæb i lovgivningen, og især tror jeg, at noget af det, der er vanskeligheden, det er, at det her handler om klima, det handler om ressourcer, det handler om genanvendelighed, cirkulært, det handler om biodiversitet, det handler om vand, altså kompleksiteten. Så når man begynder at gøre noget godt et sted, og det er jo det, I støder på, så lige pludselig er der nogle utilsigtede barriere, eller nogle gammeldags regler, eller gammeldags definitioner, som man render ind i. Og der tænker jeg altså over, om ikke brancheorganisationerne sammen med det politiske kunne på en måde sætte sig lidt mere sammen og sige, hvor er der nogle barriere, som vi hurtigt kunne fjerne? For ellers kommer vi til at sidde i det her, hvor folk egentlig gerne vil rykke, men ikke rigtig kan. Der kan vi komme til at sidde fast rigtig længe. Nu løber tiden til kort. Martin, tak. Jamen, jeg vil bare give et eksempel på det, du siger, for at gøre lidt mere håndgribeligt. Altså, i detailhandlen satte vi os jo sammen, eller vi forsøgte at lave et bud på, hvordan skulle nogle plastikprincipper være. Ja. Altså for at reducere emballage, hvordan gør vi det her mere cirkulært osv. Og det endte jo også med, at vi satte os sammen i branchen, og faktisk også med politisk opbakning, og prøvede at definere, hvad gør vi alle sammen fælles. Så jeg synes, der er masser af gode eksempler, men det kræver netop, vi bliver nødt til at løbe forrest, vi bliver nødt til at komme med nogle af de ting.
og særligt også i de store virksomheder. Vi skal løbe en lille smule stærkere. Der, apropos, der er et spørgsmål her fra Jonas Mikkelsen. Det lyder godt med rapportering, men hvor meget og hvordan skal forretningsmodellerne ændre sig i de næste 15 år? Det er bare lige direkte forlængelse, Martin, af det, som du har sagt her. Oplever du både i, men også i virkeligheden jeres konkurrenter, er foran det politiske system? Ja, det gør jeg. Ja, det vil jeg sige. Altså, jeg synes, klimamærkning er, altså, vil sige, det var ikke kommet, hvis ikke der har været et tryk og en velvilje fra branchen, for de fleste i hvert fald, og gerne ville det her. Men det er vel så også et eksempel på, at der kan lovgiverne, de kan ikke lave det uden branchen, for det er jer, der ved, hvordan man skal mærke de der ting. Ja. Og jeg synes, en ting, vi måske har sprunget lidt over her, men det er værdien af mærkningsordninger, om det er økomærket, om det er fair trade, på elektronik har vi det, der hedder EPEAT, eller Energy Star, TCO. Det bruger vi i hvert fald som en meget værdifuld måde at kunne dokumentere til vores kunder og sige, at det her det er best in class, der er bronze, sølv og guld, når man taler det her EPEAT. Så der er nogle mærkningsordninger, og det er jo ikke alle små producenter, der kan gøre det, men der er altså også en farbar vej derfrem i forhold til at få noget ekstern valideret certificering, som også bliver det nemme valg for kunden. Frem nu, så hører vi jo fra Netto og Dell her, to kæmpe store virksomheder. Hvis jeg er en lille virksomhed eller en mellemstor virksomhed, og jeg sidder og tænker, hey, jeg synes egentlig, jeg gør noget her, der er meget godt, men jeg har simpelthen ikke ressourcer til, jeg står ikke rustet til en shitstorm, hvis det skulle vise sig at blive angrebet, hvis jeg skal ud og bruge mange ressourcer på det. Hvis sådan en virksomhed kommer til jer, hvad skal rådet være? Jamen, det er jo trist at måtte sige det, men så lad være. Altså, hvis du synes, du er grøn, men ikke du kan dokumentere det, eller ikke leve op til de krav, der er, så lever du livet en lille smule farligt ved at gøre det. Men med mindre man kan komme ind under det, som I taler om med selvregulering, altså hvis man kan lave nogle branchetiltag og så sige, her har vi nogle retningslinjer, så skal man ikke være blind for, at det smitter af på juraen. At det bliver et spørgsmål om, hvad der er god skik, og hvad der er god markedsføringsskik. Så hvis der er en branchestandard, så kan de små virksomheder jo lettere komme ind under de standarder, som er vedtaget, og så leve op til dem, og dermed komme med på vognen. Og så vil det tilbage, Conny. Ser du det som en vej her? Er det det, vi kommer til at se i de kommende år, det som vi lige har hørt beskrevet fra Louise i forhold til elektronikindustrien her? Kommer vi til at se det, at det bliver også meget branchebaseret? Ja, det tror jeg, og jeg tror, vi skal have sådan, altså virkelig holde fast i de der partnerskaber, som jo også er skabt omkring nogle af de her ting nu, og det offentlige privat samarbejde, som vi jo er dygtige til i Danmark. Vi skal bare endnu mere den vej. Og vi er nødt til at bruge det til at blive hurtigere. Og så tror jeg altså igen for de der små virksomheder, du lige nævnte. Den lille virksomhed, der kommer og vil låne penge til et nyt produktionsapparat eller en ny maskine eller et eller andet næste gang, han skal i banken. Han vil også begynde at møde de der krav, eller hun vil. Så de bliver også tvunget til det, at den vej at kunne fortælle, hvad kan mit produkt, eller hvad kan det ikke? Så der er ikke nogen meget let vej udenom, men jeg tror, brancheorganisationerne kunne gøre endnu mere for at hjælpe deres små virksomheder. Martin, en overvejelse her, nu kan man sige, der er forbrugere her, som jo bevæger sig samtidig med virksomhederne, ikke? Nogle gange måske foran, nogle gange lidt bagefter. I forhold til frygten for forbrugernes dom, frygten for, at forbrugerne skal blive skuffet, frygten for, at de vil vende ryggen til, kunne man ikke, hvis man lige skal spille djævelens advokat op, ikke sige, måske har forbrugerne større tålmodighed, måske har de mere forståelse, måske forstår de godt, at man indimellem også som virksomhed prøver nogle ting af, der viser sig ikke at fungere. Er de altid nødvendigvis så nådesløse i deres dom, tror du? Nej, jeg tror tværtimod, at der er altså enormt meget opbakning til, at virksomheder faktisk stikker næsen frem og forsøger sig med ting, selvom, altså, som ikke er perfekt. Ja. Jeg tror mere, det handler om, at hvis man går ud og lover noget, og sætter ting på sine produkter, og gør det til noget stort, så skal man også være helt sikker på, at man har styr på sine ting. Men jeg tror, der er enormt meget opbakning til, at også en generel forståelse af, at vi ikke ved alt og ikke kan have styr på alt, men så længe man forsøger, det tror jeg faktisk er noget af det, der virker allerbedst. Nu nærmer vi os de sidste minutter eller to her, men lad mig lige stå på den, både med dig og med Louise i forhold til det her. Når I laver jeres markedsføring og generelt sådan jeres offentlige strategi, hvor meget tænker I det, Martin, du lige har sagt med, altså at sige, at det også er en form for en dialog, hvor I også I gør jer selv en tjeneste ved at være åbne omkring, vi har gjort sådan, vi har tænkt sådan, vi prøver det og det. Og ligesom mere åben omkring, også lidt den eksperimentelle. Jamen det tror jeg er min helt klare anbefaling, at gøre det den vej igennem. Altså lidt og egentlig også invitere kunder ind. Altså så jo bredere man kan gøre det, jo flere man kan få med. Conny nævnte også det her med, altså kan man gøre det politisk og i branchen. Men det gælder også på kundedelen, så jeg vil sige, man skal ikke være bange for at stikke næsen frem, men man skal være helt klar på, om det er et forsøg, og hvorhen man er. Man skal ikke forsøge at gøre det til noget, det ikke er. Er du enig, Louise?
Jeg er meget enig, og jeg står med sådan et billede af en kommunikationspyramide her, at du skal have fundamentet på plads med din datadokumentation i en ESG-rapport, eller hvad det måtte være. Det er klart, det vinder du nogle, det kan du vinde investorhjerter med, men ikke så mange forbrugere eller medarbejderhjerter måske. Så hvordan kommunikerer du så det på en vedholdende, vedkommende måde? Hvordan kan du involvere dine kunder og hjælpe dem til at blive mere bæredygtige? Og måske også, hvordan kan du som virksomhedsleder have en holdning i den bredere samfundsdebat, som vi også ser mere og mere? Der er ligesom en kommunikation, hvor man kan ikke starte på toppen, man skal starte med rugbrød. Men er der også, nu taler vi meget, kan vi sige, kommunikationsstrategien her, ikke? Altså er der også en ny måde at tænke på, hvor man kan sige, nu siger Martin før det der med, at vi skal have analysen på plads, og vi skal sådan og sådan, og så skal vi kunne, altså sådan vil vi gerne have det, ikke? Nu laver vi analysen, nu laver vi forarbejdet, og så går vi ud, og så er vi rustet, og så går vi i krig, og så afleverer vi vores budskab, og så lukker vi vinduet igen, og så ser I, måske er det ikke sådan længere, ikke? Måske er det der, hvor man kan sige, hey, der sker noget om 3 måneder, der kræver, at I skal tilbage ud og sige, hov, nu må vi lige prøve. Det er klart en løbende dialog. Det er ikke bare en rapport en gang om året. Man skal hele tiden have en ongående kommunikationsplan og interaktion med sine stakeholders på tværs af målgrupper. Oplever du det, Conny? Nu talte vi i starten her om, hvor meget det har skiftet, og du beskrev den forandring, du oplever fra, hvor du står. Oplever du, at der også i erhvervslivet er en anden parathed til at gå ud og sige, vi er ikke sikre? Altså, vi skal dele vores overvejelser. Ej, det ved jeg ikke. Jeg gerne måske sådan nogle fora her, men jeg synes nu, hvis man sådan kigger på reklamerne rundt omkring, så er der sådan en vis skrådsikkerhed, og man prøver at booste meget det, man gør. Der er jo også nogle skræmme eksempler, Clemen, på Mercedes, der sådan præsenterer det som om, nu er hele bilen, den er, det er simpelthen det grønneste i verden, man kan. Og så er det måske 1% af emissionerne, der handler om, hvordan det produceres, så resten ligger i forbrugsledet. Så en lidt mere holistisk tilgang til at kommunikere, det tror jeg stadigvæk ville være meget, meget nyttigt set for et forbrugersynspunkt, og det ville også give et mere ægte billede. Men er der en, altså også på baggrunden, Conny, af de sidste år, de ting, vi har set nu, altså nu sætter vi også om andre dagsordner, partagende energidagsordner og alt muligt, er der på en eller anden måde også sket et kapitelskift i, at man også som CEO skal se sig selv som en, der indgår i en dialog på en anden måde? Man kan ikke bare aflevere sit budskab. Ja, jeg synes, det er fint, også hvis man tør vise sin tvivl, når man får mulighed for at gøre det og sige også, at du har et valg, det her det er så godt, og det her det er måske lidt mindre godt. Vær ærlig om det. Altså, jeg tror simpelthen bare, det er det, altså fordi den her, altså troværdigheden omkring de her ting, Martin sagde det før, forbrugerne vil gerne det her i deres hoveder. Når så de kommer hen, så betyder prisen noget. Det er jo derfor, det er vigtigt, at der nu er kommet en CO2-afgift og sådan noget. Det kan forhåbentlig gøre noget ved det. Men jeg tror bare, at hvis folk lidt for mange gange har følt sig en lille smule snydt bagefter, jeg troede, jeg gjorde noget bæredygtigt, men det var det ikke rigtigt. Det skader på længere sigt, så jeg tror altså stor ærlighed, og samtidig ja, også vise, at det her det er noget, vi forsøger og er lidt usikre på. Jeg tror, det vil øge folks lyst til at være med på rejsen. Louise, føler du dig overbevist om, nu er vi i det sidste minut, føler du dig overbevist om, at man også, når man ser på nogle af de kæmpe, vi har nævnt det før, økonomiske usikkerhedsmomenter, der er nu, at den grønne dagsorden kommer til at fylde så meget, som den har gjort de senere? Ja, det gør jeg. Det kommer til at fylde endnu mere, og det er det nødt til, fordi vi bliver også ramt mere og mere af klimapåvirkninger, så det bliver mere og mere reelt, og lovgivningen, at den kører som et tog, og det samme gør kundeforventninger. Så det bliver, der bliver travlt på chefgang, der er meget kompleksitet, der skal håndteres i verden i disse år. Martin og Louise og Conny og Frank, tusind tak for jeres bidrag, også på egen vejen. Tak for invitationen. Tak selvfølgelig for de spørgsmål, der er kommet ind i det. Tusind tak for det, og tak til jer. Lige her slutteligt, så vil jeg henlede opmærksomheden på, at nu den næste måneds tid, der kommer vi i VL til at zoome ud. Vi kommer nemlig til at zoome ud på 2 konkrete arrangementer, og det første løber af stablen her henholdsvis den 28. september i København og den 5. oktober i Aarhus. Og det er Interforce, som har lavet et eksklusivt arrangement for VL, hvor forsvarschef general Flemming Lenfer stiller op, og formand for Interforce Landskomité Søren Gade stiller op og giver et bud på Danmarks sikkerhedspolitiske situation og i forsvarets udvikling i lyset heraf. Så det må man sige højaktuelt, som det er lige nu. Dernæst så vil jeg henlede opmærksomheden på vores egen generalforsamling, som vi samtidig har krydret med en meget, meget relevant konference, hvor vi kigger ind på de forskellige verdenshjørner. Vi har lige nu fået tilsagn fra
Ulrik Vestergaard Knudsen, der vil repræsentere Europa ved OECD. Vi har Jesper Steinmetz med fra Washington i USA. Vi har den danske ambassadør til Kina, Thomas Østrup Møller, med. Og jeg kan kun sige, at I skal glæde jer, og jeg håber rigtig meget, at I har mulighed for at deltage den 13. oktober på Langelinde-pavillonen. Så med de ord vil jeg gerne takke jer derude, der har lyttet med, der har stillet rigtig gode spørgsmål. Tak til Clement, og tak til vores panel. Tak for i dag.